Hej alle sammen, det er vi er tilbage med et gamle spil med Magnus og Frederik, eller Frederik og Magnus, man selv bestemme. Og vi spiller Jeg er Saints. ja, vi spiller hvad nu du hedder Sniper. Nej. Hvad? Nej, det gør vi da ikke, vel? Jo. Det er vi sammen med Den her bane er sjovt. Nej. vi er sammen. Ja. Og så skifter jeg bare. Nej, fordi så har du mulighed for at skifte klar. Så skal det være sniper. Okay, ja, vi spiller Modern Warfare 1. Ja. Og 4 faktisk er det mere kendt som. Okay, hvad er det for en sniper vi skal have? Den Road Act. Den? Ja, den der. Og prøv at tage det der over. Og den her gang så snyder man ikke. Når du sejler på mit højre. Har jeg begået lige selvmord, sådan jeg får det der? Nej, det skal du skal jo skifte hold. Hvor du sagde, du ville skifte hold? Nej, jeg sagde skifte hold, så kan du få den i vormen. Okay, okay, er du klar? Der. Vi har hver vores sted. Så er vi bare hardcore. Okay, jeg kan komme ind. Hvor er det svagt? Du kan komme ind. I can't come. Og den her bane, den hedder så Apparently Wet World. Hvilket jo slet ikke kan misforstås, fordi der er jo ikke noget andet i hele verden, man også kan kalde på Wet World. Så det er jo slet ikke... Nej, Fred, nej! Det går, men du skal ikke tage noget af det der, fordi du ender bare med at snyde, ligesom du gjorde sidste gang. Nej, det er nok værd, bare fordi jeg havde ventet snart på, at jeg vidste, men jeg skulle også have taget sådan en. Nå, okay. Du er bare dårligt taler. Nå, okay, lige meget. Hun tør heller ikke, jeg vil godt give folk gas på klubber. Og der er gas på nogen. Vi har en gasmaske. Det er en dårlig humor. Og det er sjovt. Jeg tror, vi står i en fedt. Nej, det kan slet ikke sige, når du går med sådan en der lidt. Nej, nu faldt jeg kraftigt ned. Ej, shit. Klar! No scope. Okay, hvis du det. Er du galt lidt med sjov, hvis jeg kunne lave et godt skud? Men nu går vi i krig. We're going in. Okay, nu går bare i krig. Altså det der var meningen med det her lige fra starten. Jeg troede jeg kunne se, at den var brændt. Ej kæft, jeg er dårlig på at ramme. Og ligesom på måten af den her, hvor der er henne. Hvad er du? Fuck! Hold kæft, mand, jeg var bare 45 skud, mand. Hold kæft, hvor er det sygt ramt. Du ramte mig! Shit, nej. Hvor er det langt ud, det der? Nej. Jeg går lige, den er bare med. Den er banen, den er med. Nej. Fuck, du kigger på skærmen, mand. Du skærmen går hele tiden. Ja. Jeg prøver at rette dig. Jo. Nej, du skærmen. Du kan ikke se, om jeg er oppe eller nede, når du får en rette. Er du der oppe eller nede? Det burde du lige sige på skærmklubben. Hvad er skærmklubben? Det er, når du kigger på jeg sigter op på vinduet, der var du der. Nej, prøv at se. Jeg hoppede ned, så begyndte du at sigte nede. Jeg gik op, så begyndte du at sigte. Wow! Jeg går ikke til at se sådan en wow ud, før jeg er skudt. Ja, du skulle have sigtet dernede. Du er skærmklubbet. Hvordan kunne du vide, jeg var der? Altså... Nej, det var for en dårlig i verden. Det er det da ikke, jeg kan se det. På din skærm. På din skærmklubben. Faktisk ikke. Jeg er kronisk ironisk. Okay, hvad for nogle spil tror du kommer på den her? Ja, det er lidt... Jeg ved det ikke, måske noget... Nå jo, og så fik du. Ja, okay, jeg er i hvert fald Fable 2. Ja, jeg tror heller vi skal tage Fable 2, fordi Fable 3 er som sådan ikke et særligt gammelt spil. Nej, og hvad har vi? Jo, vi har overdrevet sejt spil, der hedder Kong. Ja, jeg ved ikke, altså hvis vi skulle spille Kong Fu Panda, så skulle vi lave sådan en serie, der hedder Lortet Spiller.
Ja, jeg ved ikke, hvor mange det er ret lang tid siden. Ja. Det er faktisk rimelig sjovt. Shit, mand. Ej. Kom nu. Jeg var altså ikke ramt. Jeg tror virkelig, at alle dem, der ser med her, som bare har... Jeg tror, de kommer til at blive. Jeg kan godt lide, at nu... Jeg har ikke flere skud. Hvad må jeg så? Må jeg knife, eller hvad? Nej, ja, så må du kun knife. Du må godt tage den her på, hvis jeg ikke skyder. Ja, det er godt, det er skyder. Det er ikke meget. Wow, hvad skete der? Ja, nej. Du skød mig! Din spasmogryf! Jeg har fået ammunition, jeg har fået 5 skud. Du skød mig rent faktisk. Okay, er du klar? Nu har jeg 5 skud til at eliminere. Det er bare synd, jeg har... Nu skal jeg tage på. Hey, er du over på okay, du er ret tilfredsende at stå og gå nu her. Hey, Frederik, jeg vil ikke sige noget på. Nå, vi kunne være til. De 4 sniper, ikke? De ruster godt nok meget. Er du overvejet på meget, det er der eller at starte til en video, når man er 2 personer? Ja, det er virkelig, det er bare sådan mærkeligt, når man er en person, så det er bare sådan sidder og taler til kamera. Ja. Men altså, jeg tror ikke, den der video er særlig sjov for folk at se. Jeg vil sige det sådan, hvis det er den første video, I ser med også, se lige, så prøv at se nogle andre, fordi hvis I tænker sådan, fuck det her video, så bare tænk, ja, det synes vi også. Det er rimelig kedeligt. Det er ikke så meget stille. Nej, men det er også noget at gøre med wow. Det er noget at gøre med den her video, det er mest også, der bare brænder rundt. Der er man. Okay, jeg har et skud til at eliminere det. Wow! Nej! Hvorfor kan dig, hvorfor kan dig? Way! Up and away! Jeg troede! Ja, jeg fik en skud af det. Jeg kan godt lide din måde at spille, hvor du sådan dræber mig for sådan. Det er bare den eneste måde, jeg er afhængig af, at magter. Du er afhængig af mit antitalent. Jeg skulle lige have Up and away! Fuck, du skærmdukker godt. Ja, det gør jeg ikke. Det er meget svært. Men det er virkelig irriterende. Og du skærmdukker også gør. Det er jo indrømmet. Jamen, jeg brugte det til Nej, hvad snakker du om? Vi skal holde mig. Hvor er det godt. Jeg er klar til at flyve. Yes! Blindfire, mand. Så tænk blindfire. Okay, det her det sgu egentlig meget sjovt. Okay, er du klar til at finde ham? Og så. Så er det som en tiger. Seriøst? Nej, jeg kan tænke, at det kommer dig. Nej, det var blindfire. Og det er som en tiger. Hallo, du må ikke knife. Hvad? Det må man jo kun, når man ikke har sniperskud. Ja, det havde jeg heller ikke. Jeg havde brugt dem alle sammen. Jeg er fucking dårlig på det. Jeg fornemmer ligesom en dårlig fordeling i fredsprocessen. Wow, shit! Hvad skete der? Jeg er bare nede på hende. Oj! Det var tæt. Jeg know hvor I var. Nej, ikke. Jeg skulle. Hey, det er mit. Jeg leger det med dig. Jeg gemmer mig bag busken, kan du se dig? Kan du ikke? Hurtigt som en fyr. Hvor er du henne? Nej, jeg er bange nu faktisk. Vær. Hurtigt. Jeg kan godt sådan... Hopper. Tjek dig. Det var videre. Jeg kan næsten se det nu, fanden. Nej, jeg har kun kommer en jeg. skud tilbage. Jeg gemmer mig. Nej! Nej! Jeg har et skud tilbage!
Nej, jeg fik et skud af ham. Typisk. Jamen, jeg havde brugt. Nå, okay. Okay, jeg tror bare, vi siger tak for denne gang. Måske lidt stenere video. Vi ses næste gang i de gamle spil. Episoder af gamle spil. Hej med.